Hej, og velkommen her til, hvad der svarer til motorrummet under det røde hus. Her har vi fået nok at bestille, og jeg skal fortælle lidt senere om, hvorfor. Det er blevet den 25. marts, og på det her tidspunkt, der har statsministeren meldt ud, at der er nedlukning indtil den 13. april. Og det er der jo mange, der er kede af, nok ikke så mange, der er overrasket. Og man skal nok heller ikke blive overrasket længere, hvis det kommer til at vare lidt længere. I det første indslag fra byen, vi skal se, der skal vi møde Langben og Landmand, der er på vej til Fanø sammen med hunden Brøndum. Og de er på tur, opholder sig udendørs. Det skal man helst ikke i disse tider, men vilkårene kan være forskellige for mennesker. De tjener til dagen og vejen ved at sælge avisen blandt andet hus forbi. De har spritten med, og de passer på sig selv og hinanden. Og vi håber, de får en rigtig god tur til Fanø. Her kommer Langben og Landmand. Selvfølgelig passer de på sig selv, ja, ja. Og selvfølgelig har vi også spritten med. Det var derfor, jeg blev så skide fuld i går. Det er fordi, jeg får opdaget, at der stod 85% på den her. Nu har vi lige været en tur her igennem det sønderjyske, ja. Også og Norge. Ja, det er jo så dem, ikke? Og så vi mødtes hernede. Folk er rigtig dejlige. Vi skal til Fanø. Ja, vi skal over og lære Johnny Madsen at drikke bajer. På gåben, og han cykler. Vi skal til Fanø hver forår. Sidste år var det så i februar. Ja, det er lige meget. Det så. Jo, det er blevet en fast kutume. Ja, lidt tradition. Vi skal lige have de der. Ikke? Og, fordi jeg normalt, jeg har altid vakket på den der på cykel. Men den er jo nogen, der ikke mente, jeg skulle have. Nej, og nu er jeg på cykel. Og nu er det ham, der er på cykel. Ikke? Nu er jeg på cykel. Så, ja, jeg er kommet over på tre hjul, fordi det er bedre end to, fordi så vælter man ikke på samme måde. så det er jo... Altså, men umiddelbart mærker man det måske ved, at der ikke er så mange mennesker på gaden. Ja, men de mennesker, der er der, er sgu ikke så nervøse. Ikke engang de helt gamle. Og vi er også gøjler, ikke? Og vi skal jo se gang i folk. Ja. Vi skal smide... Vi støber jo kugler til godt humør. Så det er jo det er vores måde at være på. Altså, det er vores liv på fanden, altså. Og når man først har sået det frø herude på landevejen, så kommer du ikke af med 14 dage. Overlever du de 14 dage, så bliver det hængende i det resten af dit liv. Også selvom du er væk fra det, og så man ryger alt jo igen. Det er lidt længere, vil jeg sige. Men ja, det tager tid at lære. Ja, men når over de 14 dage, så bliver det hængende, det hvis ikke du går i væk. Og det sværeste er at komme ind for byskyldet. Ja. Ja, det er første trin, det er at komme ind for byskyldet. Når man har ny med. Ja. Helt ny med. Jamen i det hele taget. Ja. Det er at få taget sig sammen til at komme ind for byskyldet. Så. Det er det sværeste. Når alt det her en skønne dag er overstået, så kan nogle genstande gå hen og blive historiske. Lene Wuhl fra Kolding Stadsarkiv, som vi skal høre fra senere, hun siger, at sådan noget som den her spritdunk for eksempel, jamen det er noget, der vil få en historisk værdi bagefter. Det er sådan noget, man vil gemme og udstille. Det er absolut en genstand, der har været rundt mange steder. En genstand, vi forbinder pt. Med coronakrisen. Der sker også andre ting nede i Midtbyen. For de handelsdrivende restauranter og caféer, som har måttet møblere om og gøre sådan forskelligt, der er det blevet sådan lidt hverdag igen. Og vi er faktisk også blevet gode til at bruge de her takeaway-løsninger. Det er ikke alle caféer og restauranter, der er interesseret i det her med at bringe ud, fordi det kan også involvere en smittefare, så der skal man altså passe på. Så det er sådan forskelligt. Hvis man beskytter sig, så kan man godt gøre det. Men det er klart, at alle de der opgaver, man kan have, hvor man kommer i nærheden af rigtig mange forskellige mennesker, der skal man passe på. Vi gør det også her på Kanal 6000, at vi er sådan, at vi er forsigtige. Det er en tid, hvor man skal passe på sig selv, hvis man har kontakt med rigtig mange forskellige mennesker. Jeg hedder Nematula. Sidst du var der, hvis jeg ser, det er næsten død der. Det er ikke så mange i byen, den der. Men indtil lørdags, butikken var åben. Det var lidt mere den der folk, fordi byen var åben. Når selv mandag, den er lukket, det var ikke så mange i byen. Den der. Anderledes det er først, vi har fjernet alt, hvor det står her.
som vi laver takeaway. Ja, det er alt her. Og vi laver også den der, som man gammer med kunderne. Så skal være off-spriten den der. Og alle, vi har haft også bål og stål fra udenfor. Den der har også afleveret her, og den står her. Vi har ikke noget stål og bål udenfor. Så med medarbejdere, det ser, det banker for, hvis vi går og går på lejlighed, så måske nogen af virus, coronavirus, det der, det smider den der derfor. Det er ikke nogen, så kommer derfor. Vi ser bare, for det er nogen kunder, eller vi skal bare åbne den der lidt. For nogen kunder kommer, hvis, fordi vi skriver det op på vores Facebook. Vi har åbent, ikke weekend, men vi har åbent hver dag til klokken 7 eller halv 8 eller 8. Og for vi har været travlt her, vi har haft sætterplads, bål og stål og alt. Men nu vi har fjernet alt den der, det er kun takeaway. Efter en time, så kommer en og tager en slice eller en burger eller en bakke pomfrit. Bare eller andet. Så vi venter igen en time eller halvanden time, nogle gange to timer, så kommer den anden og bestiller bare et eller andet. Jeg hedder Torben. Sidste uge var sådan lidt nervøs stemning, der var lidt uvished, alt var nyt, vi vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle stille op, og hvordan og hvorledes, og hvad vi skulle gøre. Og nu, en uge senere, er der jo der er stadigvæk stille, altså der er stadigvæk ingen gæster. Det må vi jo ikke have, så der er stadigvæk tomt, men der er håb, og der er gang i butikken. Vi har tilrettet den til bare at lave to-go-mad, takeaway, både kager og mad og kaffe og det hele. Så nu er der gang i den, og der er optimisme, og der er håb, og der er smil. Vi har sat vores afleveringsbord op her, som ligesom gør, at folk ikke kan komme ind i caféen. Som du kan se, det er jo meget anderledes. Der er mørkt. Stolen er oppe på bordene. Der er sgu lidt tomt og lidt stille. Det er en af de største fordele, og det er en af de ting, jeg savner allermest. Det er jo livet og gæsterne og sådan noget. Men det må vi jo så bare glæde os til, når det kommer. Og ellers så er baren egentlig ikke, altså der er ikke ændret så meget. Vi laver stadigvæk en lille smule kaffe. Der er ikke så meget gang i fadelsanlægget og i sodavandskøleren, men ellers så er alt næsten, som det plejer herude. Bortset fra, at vi lige har lavet afspærringen, så folk ikke kan komme ind. Hvor meget skal man igennem, før at det bliver hverdag? Mange handelsdrivende håber, at det her det vil blive overstået så hurtigt som muligt. Mange kommunale ansatte håber, at det her det vil blive overstået så hurtigt som overhovedet muligt. Men der bliver også tænkt nye tanker, blandt andet i byrådet, og vi skal snakke med Benny Dahl fra Enhedslisten, der vil fortælle lidt om, at det måske godt kan være, at nogle af de ting, vi render og gør anderledes nu, kan bruges som inspiration, når tiden altså kommer, hvor Danmark ikke er lukket ned længere. Det er også sådan, at det politiske liv jo ikke holder op, bare fordi, at der er coronakrise. Det vil sige, at der er altså stadigvæk stærke politiske modstridende parter, der kan køre løs på det her. Og nogle af de her eksperter, der dukker op i medierne nu, som begynder at stille spørgsmålstegn ved, om vi overhovedet skulle have haft en nedlukning, de kan godt komme fra en politisk modstand af en eller anden art, der er under opsejling. De forskellige vinkler fortsætter, vores demokrati fortsætter, og hvis ikke vi kan gøre noget med blyanten i stemmeboksen, så fortsætter diskussionen, fordi det skal den. Så det er vigtigt. Det gør den også inde for byrådet, hvor at man jo ikke har de traditionelle sådan byrådsmøder mere, men man samles på andre måder. Og Benny Dahl, han vil fortælle lidt om, hvad der sådan sker i det kommunale for tiden. Der tænker man nemlig også en hel masse nye tanker. Mange nye tanker bliver tænkt, fordi det er man simpelthen nødt til. Man står i en presset situation, og man skal agere. Men så kan de jo heller ikke lade være med at rende og tænke over de her byrådspolitikere sådan ved siden af, i politisk kontekst eller uden for politisk kontekst. Hvad kunne vi gøre anderledes? Hvor skal alt det her ende henne? Og noget af det nye, vi ser komme frem nu, kunne det bruges i andre sammenhænge bagefter? Jeg hedder Benny Dahl, byrådsmedlem for Enhedslisten. Der er jo nogle ting, udover alle ulykken og alle dem, der omkommer og alt det besvær, der er, så er der også nogle ting, som vi måske lige skulle huske over, vi gør anderledes nu, og som vi ikke skal glemme, fordi det måske var godt nok.
Det gælder både i den kommunale sammenhæng, hvor man siger, at der er en hel masse ting, vi har været nødt til at gøre anderledes, og hvor man tænker, at der kunne godt være nogle ting, vi kunne blive ved med at gøre anderledes, fordi det faktisk virker, og fordi det faktisk havde et formål, og det var godt. Men det kunne også være privat. Måske behøver vi ikke gå så meget på arbejde, fandt vi ud af, fordi vi skaber også en hel masse problemer, som vi skal løse på arbejde, fordi vi kommer på arbejde, og som vi måske fik løst på en anden måde, nu, mens vi alle sammen sidder hjemme. I hvert fald alle dem, der kontorarbejder og skal ordne ting på Skype og hvad ved jeg med telefonen. Og så er der vel også en eller anden... Jeg kan jo slet ikke kunne lade være med i den her tid at tænke på, at luftforureningen falder, og rigtig mange af de andre ting, som fordi vi ikke har så travlt, og fordi der er mange ting, vi ikke gør, at så det kunne måske godt inspirere os til den store dagsorden, der kommer lige om lidt, der hedder, hvad med klimaet, hvad med... Altså det tænker jeg, der er måske også nogle ting, vi kunne holde fast i, og have lært undervejs. Ja, for det første, så må vi også vende os til den dagligdag, der hedder, vi mødes to gange om ugen. Nogle af os mødes to gange om ugen på Skype, og ligesom tager de mest presserende ting. Hvad med det? Og hvad... Jamen først og fremmest kan man sige, at også kommunen har jo, ligesom alle mulige andre, rykket sammen i bussen. Vi har betalt nogle regninger, før vi skulle, fordi vi tænkte, der er nok nogen, der har brug for penge. Vi er for at lave noget vedligeholdsarbejde, som vi måske ikke behøver at lave nu. Fordi der måske er nogle håndværkere, der ikke kan komme ud til nogle private. Der er masser af initiativer. Der er også masser af ting, som vi forsøger at gøre så godt som, eller kommunen forsøger at gøre så godt som muligt, under de presse omstændigheder der. Mærk nok, man skulle tro, at når alt er i krise, så holder politik op, men det gør det ikke. Altså, nogen har jo fokus på nogle problemer, og nogen har fokus på nogle andre problemer. Og for eksempel et fokus, der hedder, hvad med ADHD-børn, nogle af de andre udfordrede børn, har de godt af ikke at gå i skole? Og hvis ikke de har godt af ikke at gå i skole, fordi de har svært ved at forholde sig til en ny hverdag, hvad gør vi så? Kan vi gøre alligevel noget, så de alligevel kommer ordentligt igennem den her udfordring, som det måske er en større udfordring for dem, end man lige skulle tro? Og sådan er der jo store små ting, som jo længere vi kommer ind i den her krise, forhåbentlig også får styr på. Og få øje for, at der var også et problem, som vi må håndtere på en anden måde, end bare ved at sige, stop alt, vi kan ingenting, gå hjem, forhold jer i ro. Det er jo ikke en løsning, især ikke når tingene strækker sig over lang tid. Så der tænker jeg, at vi har talt om masser af ting, og vi er ikke slut med at, altså, kan vi udsætte ejendomsskatten for folk, der ikke har råd til at betale lige om lidt, fordi de er blevet arbejdsløse. Altså noget, hvor meget kan vi strække den kommunale økonomi, for eksempel, til at holde hånden under nogle ting? Det er også interessant. Altså, det er ikke fordi, at man skal man ikke drive gæk med det, men altså, vi kunne ikke sælge alle de kommunale ansatte til frisør på kommunens regning, men hvis du forstår ideen, altså, vi alle forsøger at byde ind med, hvad kan vi gøre for, at det ikke bliver værre end højst nødvendigt. I en politiske kontekst, hvor jeg lever, ikke? Eller har min dagligdag, der vil jeg sige, at liberalismen, den der med enhver sin egen lykkes med, og enhver må klare sig selv, den er sådan lidt et kæmpe skibbrud i det her clash, der har været med en sygdom, ikke? Altså når selv store virksomheder og banker siger, at fællesskabet skal holde en hånd under os, ellers går det galt og så videre, så er det ligesom om, jeg har ikke hørt nye borgerlige sige, nej, alle klarer sig selv, og det skal nok gå, og staten skal pille fingrene fra det hele, hvad de nu ellers plejer at sige. Og det er selvfølgelig en helt ny hverdag at vågne op til, når vi kommer ud på den anden side af det her. Vender vi bare tilbage til politik, som den altid var? Eller lærte vi også noget af det, der hedder, at fællesskabet faktisk kunne noget, som intet andet kan? Og hvad betyder det for den politiske konsensus i Danmark? Og det er slet ikke til at overskue, hvad det kan blive. Altså, det vil jo være svært for alle dem, der nu modtager hjælp for at komme igennem det værste her, bagefter at sige, og i øvrigt, skal I bare pille snitterne, fordi vi klarer det skide godt selv. Det synes jeg kunne være den største udfordring, især også fordi, når vi så kigger ind på en klimakrise, hvor det ligesom har været udgangspunktet, jamen der er grænser for, hvad man kan gøre for klimaet, fordi vi skal også overleve, og virksomheden skal tjene penge, og der tænker jeg, ja, nu har vi været igennem en periode, hvor vi har set, at det fungerer anderledes, ikke? Så jeg tror, Mette har ret i, at det her betyder rigtig meget for vores selvopfattelse, politisk, menneskeligt, kulturelt, og så ved jeg, vi jo. Og så er min kæmpe store bekymring jo, hvad får vi se de næste måned, to i flygtningelejre og andre steder, hvor folk bor klemt sammen uden selv at kunne gøre noget. Kommer der sådan en, kan man sige, kulturel straf over os, fordi vi måske ikke tog imod nogen eller et eller andet, men lad os se. Jeg tror, vi kommer til at... Mette har ret.
vi kommer til at forstå os selv på en anden måde efter det her. Jeg har ikke nogen gode råd, det er klart Sundhedsstyrelsen fint, men jeg tænker, bekymringen er, om folk de kommer igennem krisen, ikke? Om dem, der er værst udsat, kommer igennem det her. Og så er det selvfølgelig en kæmpe stor bekymring om, hvad kommer der til at ske? Er arbejdspladserne, der forsvandt nu, er de forsvundet forever? Altså, det er jo mange tusind mennesker også i vores område, der bliver arbejdsløse. Ikke? Det er min bekymring. Ellers vil jeg bare sige, at al den hjælpsomhed, jeg har set udfolde sig, al den venlighed og kærlighed og omsorg, der har været mennesker imellem, synes jeg bare har været storartet. Om det er specielt for vores land, det er vildt. Det ved jeg ikke. Men det er bare det, jeg har oplevet, og det, jeg har kunne se, og det synes jeg har været kæmpestort. Altså, det må man gerne huske på, når vi er over det her, synes jeg. I det øjeblik, hverdagen så småt begynder at melde sig, så kan det også være, at man begynder at spekulere over, hvad der vil blive husket fra den her tid. Det er sådan svært at sige nu, men Lene Wuhl fra Kolding Stadsarkiv, hun fortæller, at sådan noget som de her spritdunke i hvert fald, de vil blive husket. Et dunk håndsprit er jo i sig selv repræsentation for en sådan helt særlig genstand, som har spillet en særlig rolle i den her begivenhed. Ikke at der ikke er håndsprit både før og efter, ikke? Men fordi det ligesom bliver forbundet med noget, som har været helt særligt i forhold til den tid, vi lige nu lever under. Ikke? Men det er rigtigt, som siger, der er jo ikke nogen entydige bud på, hvad vi i eftertiden siger, at det her det bør bevares eller ikke bevares. Der kommer det rigtig meget an på i hvilken sammenhæng. Altså, hvad er det for en fortælling, der faktisk ligger omkring genstanden, eller billedet, eller den fortælling, vi så kommer med. Ikke? Nu vil jeg sige, fortællinger generelt, hvis du sådan beskriver sådan en dagbogsagt, de vil alle sammen være repræsentative for det, vi gerne vil dokumentere. Men så snart vi snakker om genstanden, som du selv var inde på, så er det netop i forhold til, hvad er den fortælling, den relaterer til. Og det er også den måde, vi går ind og bevarer på i forhold til andre genstande. Ikke? Ja, det kan godt være, at snørbundet fra 2. verdenskrig, jeg nævner som eksempel, repræsenterer noget, men vi gemmer jo heller ikke samtidig snørebånd fra 2. verdenskrig. Så det kunne, men nu hvis fortællingen var, at det var snørebåndet efter en bestemt modstandsmand, som havde det på i forbindelse med en eller anden aktion, så blev det straks mere interessant. Ikke? Så det er rigtig meget den forbindelse, en genstand har til, eller den relation, en genstand har til en begivenhed eller en historie, afgøre, om noget er bevaringsværdigt eller ej. Lene Wuhl fra Kolding Stadsarkiv, hun fortæller også, at sådan noget som 2. verdenskrig, jamen det kan man sådan set godt sammenligne med her. Ikke mindst i Italien, der er hårdest ramt sådan lige nu. Og det vil altså sige, at vi kan regne med, at det vi går igennem nu, og det vi oplever, bliver set på som en slags verdenshistorie bagefter. Men hvad er det så for nogle ting omkring os, der ender med at have historisk værdi? Jamen, det er noget, som tilhører en eller anden, har tilknytning til en fortælling. Det er ikke en særlig god idé lige nu at begynde at invitere til den store påskefrokost. Og det vil det højst sandsynligvis heller ikke være, når vi når dertil. Og så er spørgsmålet, hvad i alverden gør man så? Vi snakker om sidste gang det der omkring jul, at det jo ikke var jul nu, og vi kunne ikke sådan bare lige holde jul, men vi kunne måske godt prøve at dykke ned i nogle af de traditioner, sådan vi ellers har, nogle af de højtider, vi ellers har, og så prøve at se, om der er et eller andet, vi laver med de højtider, som vi kan huske. Hvis vi har en erindring om, hvordan fanden det er, at man sender et gækkebrev, jamen var der så noget ved det der gækkebrev, vi kunne bygge ud på nu, som kunne gøre, at der var nogle brudte forbindelser, vi måske kunne bevare lidt bedre. Var der en eller anden form for aktivitet, måske også online, som vi kunne dyrke, hvor at vi kunne bevare nogle af de fællesskaber, vi kender fra tidligere, har haft og har brugt? Hvis nu det ikke lige var coronakrise, så havde vi alle sammen sendt nogle gækkebreve til hinanden. Sagen er, at coronavirus, det kan faktisk sagtens sidde fast på et gækkebrev. Det kan det faktisk ganske godt. Så det vil jeg ikke stå og opfordre til, at man skal gøre. Men det, vi skal holde fast i, det er tanken om gækkebrevet. Det er det, der er væsentligt. Fordi gækkebrevet repræsenterer en måde, hvorpå at man kan involvere den anden i sådan en lille skæg leg af en eller anden art.
Og gækkebreve på nettet, det er jo sådan lidt sværere, fordi vi kan som regel se afsenderen. Og hvis vi ikke kan se afsenderen, så kan det være, at den ryger i en eller anden form for spamfilter eller sådan noget, den besked, der er kommet. Det er måske heller ikke så rart at få en besked på nettet, som man ikke rigtig ved, hvor det kommer fra. Altså, så det kunne godt være, at man skulle finde en eller anden måde at gøre det på. Og det kunne være, at der var noget at finde i den der måde, hvorpå man involverer den anden i en lille leg eller et lille spil. Et eller andet, den anden skal gætte eller gøre. Jeg har set nogle eksempler på det på nettet allerede, at man stiller en lille opgave, som nogle andre så skal prøve at løse. Men det, man kunne gøre, det var også, at man kunne engagere sig i en eller anden form for turtagning sammen med andre, hvor man laver et fælles værk. Altså det vil sige, at man skriver på noget eller tegner på noget, som man så leverer over til den anden. Det skal være digitalt selvfølgelig. At man sender det frem og tilbage og altså bygger videre på et eller andet fælles værk. Det gør, at man reflekterer lidt mere over, hvad det er, den anden gør, hvad det er, den anden siger. Og så tillægger man sådan sit eget. Vi gjorde det med brevskrivning før i tiden. Og det ville være dejligt at kunne skrive breve til hinanden, altså fysiske breve i konvolutter. Men igen, coronamæssigt, nej, faktisk en dårlig idé, ligegyldigt hvor meget vi så stoler på hinanden, ikke særlig smart at sende fysiske breve. Men prøv at tænke på, før tiden med e-mails, der havde vi en tid, hvor man kunne skrive breve til hinanden, og man kunne se den andens håndskrift. Og det der med, at man kunne se den andens håndskrift, havde også noget at gøre med sådan, måske at kunne aflæse lidt, hvordan den anden havde det. Man kunne også se, hvad for noget papir det var blevet sendt på. Man kunne også se, hvordan det var blevet foldet. Og uden sådan at skulle vurdere det ud fra en konkurrence, det handler jo ikke om en konkurrence, hvem kan lave det fineste brev og sådan noget. Det er slet ikke det, det handler om. Det, det handler om, det er, at der bliver fortalt en masse om personen via det, vedkommende sender, og den måde vedkommende sender det på. Og det kan være brugbart, fordi så får man sådan lige en fornemmelse af, at den anden er lidt nær en. Og en fornemmelse af en tilstedeværelse. Og så kan man reflektere over brevet, og så kan man svare tilbage på brevet bagefter. Det kan også være, at det er nogle personer, du tager kontakt til, som du har været involveret i tidligere projekter sammen med. Måske har I spillet noget musik sammen på et tidspunkt. Måske har I spillet noget teater sammen på et tidspunkt. Eller måske er det en lille kaffegruppe fra en arbejdsplads. Nogen, du snakker godt med i kantinen, uden at du nødvendigvis har noget sådan meget nært professionelt med dem at gøre. Så hvis man tør sådan at række lidt ud, så kan man altså muligvis samle nogle grupper fra fortiden. Hvis du har lavet noget sammen med grupper i forbindelse med, at du har spillet musik i din fritid, eller teater, eller bogklub, hvor man måske også skriver noget, skriver digte sammen eller noget andet, så kan det være en måde at kommunikere på. Så tænk lidt i de der gamle brevtraditioner, altså ikke bare gækkebrevet, men også det der med at sende et brev og få et brev. At der kan være noget i det der. Det er ret stærkt, og det har noget at gøre med, at det har sin rod i noget, der hedder turtagning. Turtagning, det er noget, som selv helt små spædbørn praktiserer. Det er noget, der ligger meget dybt indbygget i os, at måske ligger der et spædbarn på skiftebordet, og så siger spædbarn et eller andet, og så siger mor eller far et eller andet, og så siger spædbarn noget tilbage igen. Og så opstår der sådan en dialog der. Og det, der er pudsigt at lægge mærke til, det er, at den der sådan rytmiske dialog med, at så gør den ene noget, og så gør den anden noget, så gør den ene noget igen, så gør den anden noget igen, at det ligger sådan forprogrammeret. Det der med, at der er en turtagning for, hvem der gør hvad, hvornår. Et instinkt for det. Når spædbarnet vender hovedet til siden, så er dialogen slut. Enten fordi der simpelthen er blevet banket for meget ind i kasketten på en gang, så stopper samtalen. Og det vil altså sige, at det er noget helt grundlæggende menneskeligt, vi har fat i her, turtagning. Og ud af det kan der også blomstre noget op kreativt her. Fordi der er altså nogle redskaber, man kan anvende i dialog med den anden. Og hvis man har et eller andet fælles tredje, hvor man begge to kender produktionsrækkefølgen, eller en rækkefølge af redskaber, man plejer at bruge, nogle metoder eller sådan noget, så kan man måske få nogle andre med på sporet i et eller andet fælles, man kan lave sammen.
Der sker en hel masse inden for online-undervisning for tiden, og det gør der af helt praktiske grunde, fordi skolebørn får en masse online-undervisning. Og det meste af det går rigtig godt. Nogle gange er der sådan lidt knas på linjen, fordi en masse lærere skal lære at håndtere de her online-systemer, og børn er meget ofte meget længere fremme i skoene med hensyn til at bruge teknologien, men de kender teknologien fra andre sammenhænge, hvor det måske mere er spil og lege, den teknologi kommer fra. Der er rigtig meget med hensyn til online-redskaber at lære at forstå og arbejde med nu, så der er altså rigeligt at gå i gang med, ud over lektierne. Og de voksnes lektier i den her sammenhæng, jamen det er at lære en hel masse nye redskaber og systemer at kende, sådan at børn og unge kan fokusere på undervisningen og ikke på de digitale systemer. Der er nok en tendens til, at online undervisning og online kommunikation kan blive sådan lidt for kompliceret for nogen her i de her coronatider. Her er skuespilleren Mikkel, som vi skal møde her i anden afdeling, som har sendt os det her indslag. Hej Mia, mit navn er Mikkel Aarstrup, og jeg er freelance skuespiller. Det her det er et indslag i dokumentaren for Kanal 6000. Ja, tak for den overlevering, Mikkel. Det er meget godt. Mit navn er Henrik I. Godfredsen. Velkommen til. Og i dag skal vi ikke snakke om forbrugerprogrammet kort og godt. Nej, vi skal i stedet snakke om kommunikation. Og nu kommunikerer jeg lige noget til jer. Nemlig, hvor vigtig kommunikation er. Specielt i denne her tid, hvor man simpelthen ikke kan være sammen og kommunikere på den vis, vi plejer. Nej, vi er nødt til i stedet at finde andre muligheder. Og netop der er sådan noget som internettet jo fantastisk. Internettet er et fantastisk redskab til netop at kommunikere med andre. For eksempel via de sociale medier, som Facebook og Twitter og hvad vi ellers har. Ja, de twitter også. Kan I høre fuglene, de også gør? Ja, ja, for fugle kommunikerer nemlig også. Og vi er jo pattedyr, vi mennesker. Vi er jo pattedyr, det vil sige, vi kommunikerer også med hinanden, ligesom vi kan høre fuglene, der også kommunikerer med hinanden. Og vi overlever kun ved, at vi har kontakt og kommunikerer med andre. Det er meget, meget vigtigt, at vi gør det. Og derfor så kan internettet jo være helt fantastisk til at snakke med andre, der er i nøjagtig samme situation som os. Goddag. Ja, og så netop derfor, så er kommunikation så vigtig. Kommunikation er, ligesom Mikkel sagde også, som skuespiller, så er det jo utrolig vigtigt, at man har kropssproget med sig for at indikere, om man er tilfreds, eller om man er meget utilfreds over noget. For eksempel, hvis jeg nu for eksempel er sulten, så vil det jo fungere udmærket at sige, åh, hvor er jeg da sulten? I stedet for eksempel at sige, jeg er sulten, ikke? Altså, så det kan jeg ikke ret forstå. Så derfor er kommunikation så vigtig. Og han er gået. Jamen, så vil jeg i stedet lige afrunde her og sige, at kommunikation, uanset om det er høj eller lav, sådan kan man også sige det, så er det bare utroligt vigtigt. Og i disse tider må man ikke blive bange. Nej, i stedet der skal vi bruge kommunikationen korrekt. Og det gør vi ved at snakke med hinanden, alle dem vi ikke kender, også dem vi kender, ja, men også dem vi ikke kender, og hjælper dem så meget som muligt, for vi har brug for at kommunikere sammen, lige så meget som fuglene, som jo kan blive ved med at pippe og så videre, fordi sådan overlever de bedst, og det er netop også sådan vi overlever, ved at blive ved med at kommunikere, det er meget vigtigt. Og Mikkel han er gået, så jeg afrunder det her ved at sige, at det var Henrik I. Godfredsen her fra skoven. Og nu vil han hjem, fordi det er godt nok koldt. Ja, så vi ses. Ja. Det var alt i denne afdeling. Følg med i næste afdeling, hvor vi kommer med nogle redskaber til noget online kommunikation, man kan lave. Og hvordan man kan samle bevægelser og grupper igen, altså ikke sådan bevægelser med armene, men bevægelser som grupper, hvor man kan lave nogle fælles aktiviteter. Sammen med skuespillerne, der glæder vi os rigtig meget til her på Kanal 6000 at dele nogle redskaber med jer. Vi vil gerne dele nogle metoder med jer og nogle små opdagelser, vi har gjort. Det kommer alt sammen her i anden afdeling. Hej så længe.